Undersøgelse af blandbarhed. Journaløvelse. Formålet er at undersøge, hvilke organiske stoffer, der kan opløses med hinanden. Vi vil se, hvilken molekylær sammenhæng der er mellem stofferne og opløseligheden i vand. Materialer. Vi skal bruge 4 styks 50 ml bæreglas, 3 reagensglas stativ, 4 pipetter, 2 spatler. Kemikalier til forsøget. Der har vi vand, olie, alkohol, benzin, sulfo, glukose og struesukker, køkkensalt, NaCl. Forsøg 1. De 4 bæreglas fyldes og stilles på deres faste pladser. Bæreglas 1 fyldes med ca. 50 ml vand. Bæreglas 2 ca. 10 ml olie. Bæreglas 3 ca. 10 ml etanol. Det er også kaldt husholdningssprit. Bæreglas 4 ca. 10 ml benzin. Først så tages ca. 2 ml vand og blandes med ca. 2 ml olie i et reagensglas. Det vendes en gang, og så observerer vi. Her kan vi observere, at olien den lægger sig i toppen, derfor er der ikke blandbarhed. Vi tager ligeledes 2 ml vand og blander med spritten 2 ml. Her kan vi så observere, at den blandes, og derfor bliver det et plus. Vand blandes nu med benzin, og benzinen lægger sig her i toppen, og vil derfor blive et minus. Der er ingen blandbarhed. Herefter så tager vi olie, ca. 2 ml, og blander med spritten, ca. 2 ml. Der lægger olien sig i bunden, derfor er der heller ingen blandbarhed, og det vil blive et minus. Olie blandes nu med benzin, og vi observerer her, at der er blandbarhed, så derfor bliver den blevet plus. Vi fylder derefter 2 ml sprit i et reagensglas, og ca. 2 ml benzin i. Der er ingen blandbarhed, og benzinen lægger sig i toppen, derfor bliver det minus. Forsøg 2, der vil vi undersøge, om andre stoffer kan ændre opløseligheden af olie i vand. Vi kommer 2 ml olie i 2 reagensglas. Herefter fyldes 4 ml vand i de 2 reagensglas. Der kommer et par dråber sulfo i glasset til højre, og vi blander begge reagensglas samtidig. Vi kan se, at olien lægger sig oven på vandet i det ene forsøg, og der hvor sulfoen er kommet i, der blander olie og sulfo sig, og vand lægger sig nederst. Forsøg 3, det er at undersøge opløseligheden af faste stoffer i olie og vand. Vi skal have 2 reagensglas med 10 ml olie i hver, og 2 reagensglas med 10 ml vand i hver. Reagensglassene de stilles parvis, så vi har en med vand og en med olie sammen. Så kommer vi 2 spatelfuld glukose i det ene par, og det omrystes. Og 2 spatelfuld salt i det andet par. Det skal opløses med jævne mellemrum. Resultatet bliver, at druesukkeren og vandet det blander sig. Det samme gør vand og salt. Olie og druesukkeren er ikke opløselig, og derfor minus. Samme det gælder olie og salten. Den er heller ikke opløselig, og de blander sig heller ikke med hinanden. Vi har nogle strukturformler, og i dem der går vi ind og finder ordene. Og når vi har fundet ordene og farvet dem røde, så kan vi hermed også se, at der hvor der er O i, det er også dem der er opløselige.